Cloud Celebration, det er en webshop, der sælger invitationer og andre tryksager til eksempelvis bryllup, barnedåb og konfirmation. Jamen, jeg valgte at studere til markedsføringsøkonom, fordi at jeg fandt interesse for markedsføring og salg. Markedsføring er bare generelt mega spændende. Det der med, at man skal fortælle om en virksomhed, hvad de kan, hvad deres produkter kan, og hvad forbrugeren ligesom kan få ud af de her produkter. Jeg startede egentlig med at hjælpe Amanda på sociale medier ved hendes tidligere webshop, og da vi ligesom fandt ud af, at vi ikke rigtig kunne sparke gang i det, så endte vi med at skabe Cloud Celebration sammen. Det er sindssygt spændende at være selvstændig og have sin egen virksomhed. At man sådan selv bestemmer både den daglige arbejdsgang, hvad man arbejder med, men også det med at udvikle en virksomhed. Jamen altså, vi har jo allerede givet nogle af de helt store konkurrenter hvad kan man sige, kamp. Så vores drøm lige nu, det er faktisk at blive markedsleder både i Danmark og i Norden. Noget af det gode ved uddannelsen til markedsføringsøkonom er, at den kun tager 2 år, og den slutter med 3 måneders praktik, hvor man virkelig får lov til at få noget hands-on erfaring med de forskellige ting, man har lært. Essensen i markedsføring, det er virkelig at komme ind under huden på den virksomhed og de produkter, man sælger. Så den praktik, der er til sidst i uddannelsen, er virkelig essentiel for, at man virkelig lærer at markedsføre og kommunikere. Uddannelsen til markedsføringsøkonom er meget bred, og den har sindssygt mange muligheder for at kombinere ens interesser med markedsføring. Så der er ikke nogen begrænsninger på, hvilken virksomhed eller branche man kan komme til at arbejde indenfor. Friheden i at være sin egen chef er jo enorm, og det skaber jo selvfølgelig altid nogle mega fede og sjove arbejdsdage. Der er ikke 2 dage, der er ens. Den ene dag kan man sidde og dykke mega meget ned i ordrehåndtering, og den anden dag der sidder jeg og laver videoredigering eller Facebook-annoncer en hel dag. Så dermed man kan få lov til virkelig at arbejde kreativt, hele tiden med, du ved, ens brandingstrategi for øje, det er sindssygt fedt.